Mine damer og herrer, mit navn er herrchef Bjarne Larsen. Herrchef, det er selvfølgelig en lille vittighed. Det er naturligvis HR-chef Bjarne Larsen. HR, det er jo en forkortelse. Engelsk Human Resources. På dansk betyder det menneskelige ressourcer. Og jeg må sige, at jeg siden jeg har fået stillingen, har brugt alle mine ressourcer på at blive menneske. Det er jo sådan i vores lille selskab, at vi er delt op i 3 satellitter. Og det kan jo være svært, hvis man er ansat på den ene satellit, og vide, hvad der foregår på de andre satellitter. Derfor har jeg lavet udarbejdet et lille billedforedrag, for det er jo en gang nemmere at løfte i flok og trække på samme hammel, når man ved, at på de andre satellitter sker der heller ikke en skid. Jeg har valgt at starte med et foredrag ude på Syd. Syd, det er jo vores løntunge station. Det er jo der, vi har alle vores dyre medarbejdere. Jeg nævner i flok Finn Mikkelsen, Torben Højer, Fritz Litrup, mig selv sagde hun. Men jeg vil godt i den forbindelse lige slå fast, at der er ingen af os, der får så meget som 1 krone af busselskabet mere, end vi er værd. Det er vigtigt. Så spæder kommunen godt nok op til tariffen, men det er noget andet. Så ved jeg ikke, at vi er ved at være klar til det første billede. Det har vi jo lige her. Det er det, vi møder, når vi kommer på Syd. Det er det smukke skilt. Læg mærke til de flotte farvenuancer og til de tydelige bogstaver. Jeg er sikker på, at selv folk uden briller ved, hvor de er kommet hen, når de ser det skilt. Og vi kigger lidt på bygningerne. Der har vi en smuk en af slagsen. Læg mærke til jernkonstruktionen, der holder bygningen oppe. Den har allerede fået den rette patina, som også øger gensalgsværdien betragteligt. Det er jo den samme patina, vi er begyndt at påføre vores busser. Men hvis vi kigger lidt nærmere på selve bygningen, så rolig Larsen. Rolig Larsen. Husk, hvad du lavede på lederkurset. Tag en rolig, pæn og beherset. Vil du være sød at få billedet i orden? Det var vist lige sket der. Vi lægger mærke til, at hele bygningen er indhyllet i plastik, så den må stå ude hele døgnet. En anden detalje på næste billede, der er hul i bygningen. Det hul, det vil få arkæologer og kunstinteresserede om 100 år til at undre sig såre. Hvad er dette hul dog til? Og det afslører vi. Det er nemlig for dengang busserne måtte stå ind om natten. Og så kan man så spørge sig selv, er det fuldstændig ligegyldigt, hvor disse busser står? Og nej. Hvis vi kigger på de gule striber, så markerer de tydeligt, hvor busserne skal stå. Men er det så fuldstændig ligegyldigt, hvad for en bus, der står hvor? Nej. Vi har nummereret det hele. Det er bygget så logisk op, så vi er ret overbevist om, at hvis vi beder ledelsen om at føre busserne på plads, så står cirka 25% rigtigt.
Nå, nu ved jeg godt, hvad I sidder og tænker. I sidder og tænker, er der slet ingen trapper? Og jo, der har vi så med en. Og hvis vi lige går lidt tættere på trinet. Det skulle vi så ikke lige have vendt. Nå, skidt med det. Det er jo sådan set, fordi jeg skulle ikke have bedt ham om at tage fingeren ud af anus og komme videre. Men den ødelagde han jo selv. Lad os bare gå på næste billede. Der kan vi jo se, at trinene er perforeret. Og det er de af 2 grunde. Det ene er for at undgå ulykker, det er sådan set fornuftigt nok. Og det andet, det er så mere vigtigt for ledelsen. Det er, at man kan få 3 trin på 2 trins pris. Hvis vi går et smut op ad trappen og kigger indenfor, så har vi det lokale, hvor vores nye chauffører de modtager undervisning. Og hvis vi kigger på den undervisning, de får, så er der nogle guldkorn og nogle ledetråde, som alle skal rette sig efter. Vi kigger på den første. Ja, den giver jo egentlig sig selv. Men tilbage i Hugos dage, der stod der faktisk ikke det. Der stod der kør pænt. Men så fik vi ny ruteplanlægning, og så gik det fløjten. Og hvis vi tager den næste, det er så den vigtige. Den har vi her. 1. Torben har altid ret. 2. Seram har altid ret. Og det er så vigtigt at understrege, at lige i dag i hvert fald, og så vidt jeg ved også i næste uge, hvis de 2 ting kolliderer, så er det nummer 1, der gælder. Men der er jo ikke nogen, der ved, hvad der sker i fremtiden. Nå, men jeg synes, vi skal hilse lidt på nogle af de medarbejdere, der er derude. Og vi starter på værkstedslederens kontor. Hvad skete der? Mens I sidder og kigger på, det er fordi vi er et multietnisk firma, så nu har vi fået en mørk. Vi bladrer lige fremad, kan jeg forstå på det hele. Ja, der var han igen. Jørgen Hansen. Det jeg skal sige, det er, at det lykkedes den her at skabe et værksted, der kører udslægtret overhovedet. Det er så ikke lykkedes mig, kan jeg forstå på det hele. Kan vi få det næste billede, Hans? Tak for det. Læg mærke til den effektivitet, de udviser, de kære værkstedsfolk. Men rent faktisk er det lykkedes ham at lave en god, sund, konkurrencepræget arbejdsplads. Ja, vi går et smut over gården, og der møder vi så administrationen. Og det er så her, vores publikum møder virksomheden. Og når de går ind ad døren, hvad møder de så? Ingenting. Men det skyldes en fejl. Fordi man har ved en fejl placeret kaffemaskinen langt ude bagved. Og da det gik op for Ole og de øvrige dygtige mennesker, at kaffen ville blive kold, inden de nåede tilbage på deres kontorplads, så besluttede de så, at de skulle blive ude ved kaffemaskinen. Men betyder det så, at vores kunder aldrig møder nogen i virksomheden? Nej, for man har lavet det. Ja, man skal ikke komme her og sige,
at der ikke findes opfindsomme mennesker her. Så kan man trykke på knappen, og så går der en alarm i gang, og så går der cirka 45 minutter, så kommer brandvæsenet. Nej, så kommer der. Ja, det er rigtigt. Der findes i vores lille virksomhed kvinder, piger, der er ansat til at løse det fantastiske puslespil, det er at få alle vores busser til at køre. Til at få bemandet dem alle sammen. Og det har altid været stor undren for alle chauffører, hvordan det dog kan lade sig gøre. Det er sådan, det foregår, mine damer og herrer. Læg mærke til spanden i midten, den er ikke ret stor. Og de bliver så glade, når det lykkes. Læg mærke til smilet. Det er så sødt. På den anden side af den gang, der sidder der nogle mænd, der knokler hele dagen med virkelig at knuse problemer. Og dem har vi her. Og de bliver ved. Det er jo som den unge mand siger, når han sætter sig i stolen, så går tiden i stå. Det har vi sparet mange en månedsløn på. Men der findes også i den her virksomhed alvorlige tænkere. Der ser vi vores store leder, Torben Højer, i færd med at læse op på alternativ infrastruktur. Virkelig alternativ infrastruktur. Men Højer er også bekymret, meget bekymret for virksomhedens fremtid. Det læser han også på. Eller det er hans egen fremtid, det skal jeg ikke kunne sige. Men han er ikke den eneste i den her virksomhed, der læser sig frem. Her har vi hr. Hohmann, og han sidder og studerer alternative ansættelsesmetoder. Jo. Det er jo sådan, at hr. Hohmann, da han i sin tid skulle ansættes på Sporvejene, der blev han kun ansat, fordi man manglede en julemand. Jamen, det er rigtigt. Den unge hr. Hohmann, han var lidt nervøs, og da han kom til samtale, så kom han og sagde, goddag, mit navn er Kim Hohmann. Og så havde han lidt job. Det skal dog siges, at han kun havde lige en sæson på FOA, men det kan overhovedet nok. Og vi tager næste billede. Se. Det der, det er jo prototypen på den nye chauffør. Fordi jeg har sat mig ned, og så har jeg overvejet kraftigt, hvordan skal den nye chaufførtype være. Vi skal have en chauffør, der ikke øger sygefraværet. Vi skal have en chauffør, der gør, at alle de andre møder til tiden. Og vi skal have en chauffør, der gør, at kunderne ikke klager. Og det var så, hvad jeg kom frem til. Det går rigtig godt her, hva'? Jeg ved så godt, at den skarpsindige vil sætte sig ned og sige, hvad med de kvindelige passagerer? De klager jo alligevel, selvom de har fruen der rettet.
Det er også rigtigt. Men der kan man kun sige, kvinder klager altid. Uanset hvad man gør, kvinder klager altid. Den ene dag klager de over for tidlig afgang, den anden dag klager de over, at man kommer for tidligt. Skal vi så tage... Det var egentlig mig selv, der skulle have været på det her billede. Ja, ikke lige det der. Det der skulle egentlig have været et billede af mig selv. Men den dag fotografen var på syd, der havde jeg så travlt, så 4 gange måtte det ud til at sige, at jeg ikke havde tid til at få taget det billede. Og næste gang vi har stormøde, så kommer jeg med et nyt foredrag om Munkevejen.